Peter, i her den her weekend, der har partiledelsen meldt ud, at man støtter forbud mod købesex, som DSU har kæmpet for i rigtig lang tid. Hvad er din reaktion på det? Jamen, i DSU er vi pavestolte og virkelig, virkelig glade for, at Socialdemokratiets partiledelse er kommet til den samme konklusion, som vi andre har haft i en hel del år. Altså, vi begyndte jo i DSU at starte og tage hul på den her debat tilbage i 2002-2003, hvor det var, vi stillede forslaget, vi kørte kampagne. Vi har gjort det sidenhen. Vi har forsøgt over flere omgange at få Socialdemokratiets kongres til også at slutte op om at indføre et forbud mod sexkøb, mens vi samtidig har kunne konstatere, at vores søsterorganisationer og nabolande har gjort det. Det er i mellemtiden, siden vi har startet debatten, kommet i Norge, det er nu kommet i Island. I Finland har man en lignende model. Så det er jo noget, der gør os rigtig, rigtig glade. Vi er interesserede i, at alle de her kvinder, som befinder sig i prostitution, at de har nogle ordentlige vilkår, at de bliver hjulpet ud af prostitution. Men vi er også nødt til at erkende, og det er det, som den her nye lovgivning, når vi engang kommer i regeringen, skal sikre, at vi er nødt til at gøre noget ved kundegrundlaget. Og det tror vi simpelthen er det bedste, at gå ind og kriminalisere prostitutionskunden. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at DSU har forberedt en masse kampagner op til kongressen. Hvad skal der ske med dem nu? Altså dem vil vi jo fortsætte med, altså fordi forslaget er jo ikke vedtaget endnu. Forslaget er først vedtaget den søndag, hvor det er, at Socialdemokratiets kongres vedtager det. Jeg tror ikke, det kommer til at spille den store rolle for kongressens indstilling, om hvorvidt partiledelsen er for eller imod. Men jeg tror, at det er selvfølgelig det er en hjælp på vejen. Og derfor vil vi fortsætte vores kampagne og vores fortalervirksomhed frem til afstemningen på næste søndag.